Hej og velkommen til 13-nyhederne. Vores helt store emne i dag er Melby Skole, som skal lukkes på grund af besparelser. Videre over til dig. Ja, og derfor har vi Ulla Terkelsen, som står med en helt almindelig skoleklasse på Melby Skole, og hun vil gerne fortælle noget om det. Over til dig, Ulla. Ja, tak Ib. Her står jeg med 3. klasse på Melby Skole, og klassen har meget sørgeligt at sige til eleverne. Ja, børn. Skolen skal desværre lukke. Ja, vi skal lige prøve at få nogle ord fra børnene fra Melby Skole. Ja, undskyld, kan vi lige få nogle ord fra dig? Hvad synes du om, at kommunen skal spare skolen væk? Det er ikke så godt. Hvad er der ikke så godt? Det er bare ikke så godt. Men det er jo ikke nogen grund til, at børnene de skal over i klasser og skoler, som de aldrig nogensinde har set før. Jeg kan godt se problemet, men vi har simpelthen ikke noget valg. Nej. Der er et for stort underskud i kommunen, og vi er nødt til at tage chancen. Ja, det var en meget sørgelig nyhed. Tilbage til studiet. Ja, og vi siger tak til Ulla Terkelsen for den meget sørgelige nyhed. Ja, det sker desværre over hele landet, at skoler lukker på grund af besparelser. Men til med igen kl. 22, hvor vores dejlige reporter Ulla Terkelsen er i praktik som Taliban. Hej og velkommen til 13-nyhederne. Ja, tak Ib. Her står jeg med 3. klasse fra Melby Skole.